Jeg hedder Ulla, og jeg er lærer på Vesterhornum Skole. Jeg har set, at eleverne de har arbejdet med lyde, og hvordan de kan være med til at fortælle en historie, og de har arbejdet med stemninger, hvilke stemninger der skal være for at få et vist udtryk. Altså, jeg kan se noget kreativitet, at det er en helt anden tankegang, end de er vant til. Og de bliver udfordret på, at de hurtigt skal finde en handling, og det er handlingen, der er essensen. Hvor det er det, jeg synes er vigtigt for dagen i dag. Det er en sjov måde at få afprøvet nogle ting, som vi ikke får brugt til i daglig, og det er jo noget helt andet. Så ja, jeg vil anbefale at prøve det, så se om det er noget andre, de kan bruge til noget. Okay, super. Tak for det. Ja.